baltra, jeg har fået af ham. Baltra? Ja. Ham der JBN, han har lavet en baltra også til de viewer game. Den er sat og klap på fedet, og der, det skider jeg på. Jeg skal sætte ham i gang med at lave noget, som der kun er højst, der kan lukkes. Jamen det, det gør jeg også. Det har han også sagt. Bare sig til. Der skriver du bare lige til. Hvad til? Ja. Så kan Niels bare fokusere på Mavis. Ja, ja.